den her video. I dag skal vi lave sådan 3 ting, sådan, vi gør på en dag-agtigt. Altså, og vi har valgt, jeg vil prøve at lave sådan nogle sedler, hvor vi har trækket sådan en ting. Og så står der for eksempel sådan vinterbade, ikke? Ja. Og så, så vi har valgt, at vi skal bage vinterbade. Og så skal vi prøve sådan efterligne en YouTuber-spillet. Ja. Så ja, vi ses egentlig bare, når vi har fået vores badetøj på, og vi må vej til så. Ja. Nå, hej. Ja, så nu har vi egentlig bare fået badetøj på, og så er vi egentlig bare klar til at gå ned og bade. Så ja, vi ses egentlig bare dernede. Det bliver virkelig koldt. Ja, vi ses i næste. Jeg kommer hjem, vi lige får noget tøj på. Og Charles far har lavet noget skums til os. Og så skal vi spise, og så finder vi tilbage. Vi skal faktisk lige, fordi jeg har lagt en Insta-story op, og sådan, hvor folk de siger, hvad det er, vi skal bage. Så ja, det vil vi lige tjekke på, hvad det står. Så ja, vi skal lave... Ja, så der var flest, der havde stemt på mælkesnitter. Så vi skal lave de her mælkesnitter. Så nu skal vi lave bundene. Wow. Om det er så. De på. Hvad var det nu? Tror du, Gas? Okay. Opskrift. Den her opskrift, vi gerne vil lave, ikke også? Den kommer til at være linket i beskrivelsen. Ja. Du starter cirka 4 kanter. Sådan der. Ja, den der dej, altså bunden, den skal bare lige have 10 minutter i ovnen. Det skal vi ikke. Ja. Jeg vidste der ikke. Men... Sådan. Okay, så... Jeg er ikke sikker. En halv time nu, så... Ej, hvor ser det der bare lækkert ud. Okay, fokuser lidt ud. Vi skal til at finde nogen, vi gerne vil efterligne, nogle kendte, vi vil efterligne, altså semi-kendte, eller hvad man siger, ja. YouTuber. Også følg mig. Og mig. Ja, så vi har lavet de der mælkesnitter nu, og de er bare lige på køl. Ja. Så nu skal vi til at lave det der med billederne. Vi skal prøve at efterligne. Så vi gør egentlig bare sådan, vi har fundet nogle blokker, som vi tager sådan det versus det. Så vi skal prøve at efterligne det billede, som de har lagt op. Og så, det første billede, det er det her. Med Esther. Så nu skal vi til at finde noget tøj og det der, som... Ja, så jeg fandt den her kjole. Den er sådan en V her. Wow. V. Vi skal ikke stå på. Ja. Sådan der. Det er som Flipper skal. Okay, hvad er det? Ej, der kommer ud. Den her, det er... Så vil jeg bare lige prøve at prøve at finde noget tøj, der bare lige ligner en lille smule. Så hej! Der var jeg fint, hva'? Det er sådan ret meget næste dag lige nu. Ja, okay. Jamen, vi vender bare til at slutte den. Hvorfor er det så dårlig kvalitet? Ja. Sådan der! Det er jo super! Ja. Jeg får mega mørkt. Men det er fordi, at der var noget galt med kameraet. Det gik død, og skulle vi ikke finde den der... Ja, så vi... Ja, men så... Vi ses alle sammen! Det var hyggeligt. Det kørte i mit øje.